Er vi på dag 2 her i vores valgkamp i København, i Søren Pinds og min valgkamp, og vi har jo knoklet hele natten for at få sat valgplakater op. Og det du kan se i baggrunden her, det er vores valglokaler, som ligger i midten af København. Og det næste vi så skal, det er, at vi skal fortsætte med at sælge valgplakater op, dele pjecer ud, og hele tiden komme rundt og snakke med københavnerne om, hvad det er for nogle udfordringer og problemer, de har. Og helt centralt i min valgkamp, der står jo kampen mod betalingsmuren, den der fuldstændig asociale mur, som SF og Socialdemokratiet vil indføre. Et andet tema er modstand mod alle de mange forbud, som danskerne og københavnerne vil blive udsat for, hvis S og SF de kommer til magten. Så vi er fulde af gå på mod, og selvfølgelig også opløftet af, at der er nogle rigtig gode meningsmålinger for tiden. Så gejsten er der i vores kampagne, og skulle du have lyst til selv at deltage, så er du selvfølgelig meget, meget velkommen til at sende mig en mail eller ringe. Rigtig god valgkamp.